James, lige et øjeblik, der mangler noget. Undskyld, det er mig. Åh, gud. Nej, undskyld. Nej, undskyld. Det gør ikke noget. Hej. Pyt med det. Det kan jo ske for en vejr. Ja, okay. Ja, klar. Okay. James. Lisbeth, må jeg godt lige spørge om noget? Undskyld, skal det være lige nu? Det skal det helst. Synes du, at jeg ser tyk ud i den her kjole her, hva'? Tyk? Ja. Altså, jeg mener, bare fordi man står i et telt, så behøver man jo ikke ligne et, vel? Nej. Der er sgu en aldrig tænkt over. Men det er rigtigt, det behøves man ikke. Nej. Og det gør du heller ikke. Det gør det ikke, det gør Nej, jeg du ser skøn ud. Tak. Det gør du virkelig. Tak. Godt. Okay? Ja. Godt. James? Ja. Ja. Det er bare fordi, at min mor nemlig sagde, at der er løgn, det her. Undskyld, men det er fordi, min mor har sagt, at der er noget med striber. Altså, der er et eller andet med striber, som godt kan gøre, at man kommer til at se tyk ud. Ditte! Ja. Du ser ikke tyk ud i striber. Okay? Ja. Hold nu op, altså. Ja. Ja. Jeg prøver lige at se på mig. Min kjole er også stribe. Jeg ser jo heller ikke tyk ud, hva'? Hallo? Ej, undskyld. Hvad er lige det, du har gang i der, hva'? Jeg har ikke gang i noget. Står du det her antyder, at jeg har tyk? Nej. Nå. Jeg gør ikke. Hvem gør så? Det er nogle af de andre. Det er lige meget, Lisbeth. Hvad siger de? Du bliver bare sur. Jeg bliver sgu da ikke så sur. Jeg bliver aldrig sur. Jeg står herude i 20 år. Tror du ikke godt, jeg kan tage en joke om mig selv, hva'? Hvad sagde de? Lover du ikke bliver sur, så? Okay. Vi sad herude i går efter forestillingen, og så er der en, der siger, at hvis du kommer cyklende ned ad gaden i en gul regnfrakke, så vil folk tage deres buskort fra. Hvorfor det? For så ligner du en bus, siger de. Jeg siger, undskyld, nej, undskyld. Det kan du altså ikke være bekendt. Det synes jeg slet ikke, at alle mennesker sidder bare og hører på det. Jeg synes simpelthen, det er bare så tarveligt. Og så slemt synes jeg heller ikke, at det er. Det er det da heller ikke. Ligesom. Nej, det er det Nej, overhovedet ikke. Og det sagde jeg også til dem. Gjorde du? Ja, det gjorde jeg. Jeg sagde til dem, jeg synes, det passer enormt godt til din alder. Passer til min alder? Hvad fanden har du gang i? Skal vi ikke synge? Synes du ikke, vi skal synge vores sang? Nej, nu er frøken, du skal godt synge til sangen, hva'? Ja, der kan man bare se. Først så kommer man for sent. Så generer man alt og alle. Og så vil man pludselig gerne stå og synge en lille sang sammen med den søde, rare, gamle, tykke dame. Nej. Det var ikke sådan ment. Jeg kan godt sige dig, at da jeg var på din alder, der var jeg både højere, tyndere og yngre end dig. Højere og tyndere. Ja, det er klart. Skal overhovedet ikke komme her. Det skal jeg ikke, nej. Med alle de her. Så kan jeg finde de her partistiller, så gør det, jeg siger. Det skal jeg nok. Det er utroligt, man skal finde sig i. Ja, okay, godt. James, så synger vi. Striberne kan gå på langs og gå på tværs. Vi to synger altid på det samme vers. To af en, to alen ud af Sig mig, hvad fanden laver du? Jeg husker dig på teksten, bare så. Ved du hvad, det skal du ikke. Nej, men det var bare, hvis du blev hyldet ud af den. Jeg er ikke hyldet ud af den. Okay. Jeg er overhovedet ikke hyldet. Lige et øjeblik, vi har lige en lille diskussion af. Jeg er overhovedet ikke hyldet ud af den. Jeg bliver aldrig hyldet ud af den, Ditte. Det er mig, der hylder andre ud af den. Okay. Ja. Jeg har stået herude længere, end nogen kan huske. Okay. Så er det måske ikke så mærkeligt, man glemmer sin tekst. Det er sgu da utroligt. Så. Jeg har ikke glemt min tekst. Okay. Jeg har ikke glemt min tekst. Okay? Ja. Kom ind på din plads. I stedet for at stå og bilde folk sådan noget ind. Ja, undskyld. Godt. Okay. James. Ja. Striberne kan gå på langs og gå på tværs. Og hvad laver du nu? Leger du med en førerhund? Nej. Jeg hjælper dig en lille bitte smule med koreografien på det svære sted. Hvor det... Hvorfor det? Fordi, Lisbeth, det er simpelthen meget farligt at danse, når man ikke kan se sine egne ben. Hold da. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har mødt et menneske, der er så betænksom, hjælpsom og kærlig som dig, Ditte. Tak. Tak. Tak.
Au, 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 der er et løs bræt derhenne. Er det? Ja, det bliver du altså nødt til at stampe ned. Jeg skvatter over det. Jeg ved bare, at jeg skvatter over det. Er det det, du ja, det er der, du lige gider. Ja, jamen, det er fint. Lidt hårdere. Så kan jeg så gå ned. Ja, det var godt, Ditte. Hvad sker der her? Ja, det kan da godt være. Jeg er både gammel, tyk og glemsom, men jeg kan sgu da stadigvæk huske, hvor lemmen er.